I dag er vi taget til Nordjylland heroppe ved Tors for at kigge på Michaels økologiske vinterbyg. Han har sået en Toreo, og det har han sået omkring den 20. september. Det er selvfølgelig lidt senere, end vi normalt gør med konventionelt, men for også at få ukrudtstrykket ned. Han har faktisk fået etableret en rigtig fin afgrøde. Lige nu står den med omkring et sideskud, og han skal ud og strile lidt nu her på den, og så er den faktisk klar til vinteren. Så den får nok sat et sideskud mere. Det vi kendetegner ved hybriderne, det er selvfølgelig også, at de har den her bladmasse, og de får lukket rigtig godt af for ukrudtet. Så det bliver spændende at følge den i løbet af sæsonen. Ja, Michael han står her på 25 cm, og så får han strilet området her i midten her. Det som planterne her med de kraftige blade her, de skal jo gerne, når vi når frem til foråret her, der skal de gerne kunne lukke af for det her område her. Jeg tror Michael han kommer til at strile igen her til foråret, og så skal afgrøden lukke af på det tidspunkt her.